bliver stort det her, og det bliver noget, der bliver husket tilbage på. Det er noget, der bliver skrevet historiebøgerne det her, hvor I så kan sige, at vi var med til at kæmpe for vores uddannelse. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave lidt anderledes, vi skal til demonstration i dag. Og det er faktisk min første demonstration, så det bliver rigtig spændende at se hvad vi skal lave. Men det vi skal demonstrere om i dag, så det her med SU-nedskæring. Og ja, jeg er jo snart en af dem, der begynder at måtte tage SU. Så det er jo snart, så det vil være rimelig nederen, hvis lige inden at jeg måtte begynde at få SU, at det så bliver skåret ned på det. Så jeg støtter selvfølgelig op omkring SU'en. Det er i hvert fald det vi skal ud og demonstrere. Klokken er 20:08, og jeg skal først møde klokken 9, så det vil sige jeg kører lige om lidt, og så skal vi mødes med nogle andre klasser, eller nogle andre skoler, og så går vi sammen ind til byen. Min skole ligger meget til på byen, så det er ikke så langt. Men ja, det skal jeg nok filme derfra, og jeg laver lige en opdatering i løbet af dagen, og så videre, og så videre. Så vi ses. Hey, hvad så? Står I her og laver opgaver, hva? De seje børn, der ryger. Det er sygt underligt! I kan lige have bedre til, at I kommer til at filme på studietur og alt muligt også. Det er mine venner, det er mine venner. Jeres kæmpe brænder. Ja, vi kan lide dig. Vi kan lide dig. Jo, I kan. Nej. God din vej. Jeg kan ikke bare sige, at I kan lide mig. Ja, så står vi så her på skolen, og vi skal faktisk, det er jo så demonstrationsdag i dag, som sagt. Og jeg står her sammen med Andreas, som glæder sig rigtig meget til i dag. Og Andreas kommer ikke. Kommer du ikke? Nej, han skal til sådan noget teater nu med hans lille bror. Nej, hvor er det? Er han handicappet? Nej, så er det ikke vigtigt. Det tænker jeg ikke. Vi står på skolen nu, og så skal vi have undervisning. Så ses. Så ses vi bare bagefter. Vi ses! Det er stort det her, og det bliver noget, der bliver husket tilbage på. Det er noget, der bliver skrevet i historiebøgerne det her. Hvor I så kan sige, at vi var med til at kæmpe for vores uddannelse. Vi var med til at kæmpe for vores SU, dengang det var troet. Ja, så står vi så at komme ud fra fællessamling, hvor vi lige fik at vide, som I kunne høre derinde, at ja, der er nogle aktiviteter nu og noget bannermaling. Så det skal vi ind og have lavet nogle banner. Og så skal vi mødes med nogle andre skoler, og så skal vi gå ind til byen sammen. Så ja, vi skal bare ind og have lavet nogle banner nu. Nå ja, vi sidder bare her ved bordet og chiller lidt. Vi har lige lavet sådan en skitse til, til vores banner. Så nu venter vi faktisk bare på, venter bare på maling. Ja, nu er vi faktisk blevet færdige med vores banner. Vi har fået lavet to banner, og de står lige nu og er ved at blive tørret her. Ja, her der står vi så med en af de mennesker, som har tænkt sig at blive anholdt i aften. Og hvad siger du til det? Ja, det bliver dejligt. Det bliver godt? Ja, det gør det. Ja, men jeg hører jeres motto i klassen var, altså, at hvis der ikke i hvert fald var en anholdt, så var det ikke en god demonstration. Er det rigtigt? Det er det. Det er rigtigt? Ja. Mm. Så det er dig, der regner med at tage den i aften? Det gør jeg. Tag den på holdet. Ja. Det er godt at se. Det er godt. Jeg glæder mig. Det er godt. Så er vi faktisk samlet en hel masse skole her bag mig, og vi er på vej op i byen nu. Så vi går hernede langs med banner og det hele, så det ser rigtig godt ud. Sindssygt fedt. Fuck, vi er ikke særlig mange. Alle dem som hopper, de er træsse. What the fuck? Nej. Show, lo. Vi har SU. Det er en, jeg skal sige, som min far.
Hvordan går det, piger? Det går rigtig godt. Går det godt? Vi er ikke med i luset. Hvad? Vi er ikke med